og Line vil gerne fortælle om mandemuseet og om rigtige mænd. Ja. Jamen, god aften og velkommen. Jeg hedder Lene, og det er Christina, og vi kommer fra Mandemuseet. Og ja, vi er tre kvinder, der har startet Mandemuseet. Og vi vil gerne fortælle lidt om vores projekt i dag. Vi er startet for en måned siden, så vi er ganske nye på banen. Jeg vil starte med at fortælle lidt om de udfordringer, som den danske mand står overfor i dag. Og så vil Christina fortælle lidt om museet efterfølgende. Men ja, nu nævnte jeg, at jeg vil snakke lidt om de her udfordringer, som den danske mand altså møder i dag. Og jeg tager udgangspunkt i en rapport, som kom sidste år fra en tænketank, der hedder Viden om Mænd. Og det var vores nuværende ligestillingsminister, som jo faktisk er en mand den her gang, men så rent. Og han fremlagde altså den her rapport, der hedder 30 forslag, en politik for drenge og mænds ligestilling. Og tænketanken her, Viden om Mænd, de fokuserede altså på, hvilke problemer der er i det danske samfund for mænd i dag, og kommer altså med nogle forslag til, hvordan man kunne imødekomme de her problemer. Og Viden om Mænds formål her, det er at indsamle, skabe og formidle viden om de udfordringer, der har betydninger for drenge og mænd og maskulinitet i dag. Og det er så også nogle af de her netop vidensindsamling, som de har lavet, som jeg vil præsentere her senere. Selve de her forslag, dem kan I læse på vores hjemmeside, mandemuseet.dk. Dem kommer jeg ikke lige så meget ind på i dag, netop fordi vi har lidt travlt med nogle linjer. Men Viden om Mænd her, de kommer altså frem til de her 6 punkter, som de mente var sådan særligt udfordrende for mænd i dag i Danmark. Og det drejer sig om mænd og sundhed, mænd, arbejdsmarked og barsel, mænd, drenge og uddannelse, faderskab, familieformer og omsorg, socialt udsatte mænd og mænd, vold og kriminalitet. Det første problem her, som jeg lige vil nævne, jeg nævner kun lige 4 stykker, det drejer sig altså om mænd og sundhed. Det er sådan, at mænd de dør jo væsentligt tidligere, end kvinder gør, og de er også mere syge, end kvinder er. Specielt så er mænd til udsat for de her, som man kalder for de store dræbere, som drejer sig om hjertekarsygdomme, sygdomme i åndedrætssystemet, og så er der også mange andre, hvad hedder det, sygdomsudfordringer for dem. En anden udfordring her, det drejer sig om uddannelse. Kvinderne de har jo sådan mere eller mindre overtaget på uddannelsesområdet herhjemme, og mange, mange mænd får ikke samme grad af uddannelse, som kvinder gør. Mange mænd de vælger så de her erhvervsrettede uddannelser, men der har vi også hørt, at det er svært at få de her praktikpladser. Så der er også mange mænd, der falder fra netop på de uddannelser. Et tredje problem, det drejer sig her om faderskab. I dag så er det jo også en del af en maskulin identitet, altså at gerne vil være en omsorgsperson, og altså samtidig med, at man gerne vil gøre karriere og have et godt arbejde, så vil man også gerne være en god far. Men man har ikke samme rettigheder eller muligheder for barsel, som kvinder har. Det er meget afhængigt af, hvilken erhvervsgenre man har, hvordan man så kan holde barsel. Så det er også lidt en ny udfordring for manden, hvordan han lige skal jonglere det her arbejdsliv samtidig med at være far. Det sidste problem her, det drejer sig om vold og kriminalitet. Mange siger jo her, at vold og kriminalitet, det faktisk er et mandefænomen. Langt hovedparten af de folk, der sidder i de danske fængsler, det er mænd, og det er også meget ofte gengangere end de samme mænd, der sidder i fængslerne. Så det er bestemt også et problem. Nu har jeg så kun lige nævnt de her ikke så gode ting for mænd, men dem, de har også noget lidt sjovere på museet. Ja, for vi fokuserer jo ikke kun på mænds problemer. Vi startede den simpelthen, fordi vi ville belyse alt ved manden. Alle hans fejl, alle hans gode sider. Og vi har ikke tænkt os at gøre det som et almindeligt museum. Museum har de her 5 museumsøjler, som hedder om at indsamle og bevare, registrere, formidle og forske. Det springer vi lidt elegant over. Vi går direkte til forskning og formidling. Vi bliver et pop-up museum, det vil sige, at vi får ikke noget sted at være overhovedet. Så vi leger os ind i lokaler, eller dukker op ned på Skoretorv i en container, eller ja, hvor som helst, vi nu lige synes, at der er behov for at vise lidt om manden og vise en anden sjov udstilling. Vores eneste base, det bliver vores hjemmeside, hvor vi har den lille havmand, som lige har dukket op. Ja. Og der kan man gå ind og læse om vores bloggere, som skriver, og vores artikler, og hvor vi nu lige dukker op i landskabet. Så mandemuseet.dk
og vores Facebook-side. Det er sådan det eneste sted, hvor man ved, vi er. Vores artikler, de bliver skrevet af mænd og kvinder. Ikke noget diskriminering her. Og det bliver alt lige fra kendtdukkens udviklingshistorie til mandens seksualitet i 1800-tallet. Og alt, hvad vi overhovedet kan finde på. Og hvis der er nogen, der har lyst til at skrive noget interessant om manden, så skal de da bare have lov. Så må de gerne kontakte os, for vi søger altid nye skribenter. Vores blogger, det er den helt almindelige hverdagsmand. Det er den gamle mand, det er den unge mand. Det er den nybagte far, som skriver om deres problemer, og hvordan de lige takler hverdagen, og hvordan de nu lige ser på samfundet. Så dem kan man med jævne mellemrum lige følge inde på vores hjemmeside. Vi har ikke haft nogen udstilling endnu, så vi kan ikke prale af et eller andet fantastisk. De kommer, vi ved ikke hvornår, vi ved ikke hvor. Vi er jo helt nye, så når vi får en god idé, og når der er en eller anden, der kommer og siger, hey, jeg synes, I skulle vise det her, så tager vi imod idéen, og så vil vi gøre alt, hvad vi overhovedet kan, for at den her udstilling, der kommer op og stå et eller andet sted i Danmark. I Aarhus, forhåbentlig. Events. Der har vi så heller ikke så meget endnu. Det kommer forhåbentlig, og det kan være foredrag, det kan være en koncert, hvor der er en eller anden mand, der piver lidt over at være en lille søndemand, eller praler af at være den bedste mand i verden, eller en kvinde, der har lyst til at fortælle om hendes mand. Så vi ved ikke helt, hvad det bliver endnu. Igen, hvis der er nogen, der har en idé, tager vi imod den med glæde. Vi havde vores åbningsevent her den 18. hernede på Kunstbygningen. Hvor vi gav lidt forsmag på nogle af de ting, vi havde. Og deriblandt havde vi fire unge, skønne mænd, som stillede sig op for at vise udstillingen, hvad er en rigtig mand. Og opgaven var, at man skulle skrive på manden, hvad man synes, en mand var. Der er selvfølgelig ikke så mange mænd, der synes, at det var specielt sjovt, men kvinderne gjorde det. Men kvinderne, de gik straks i gang med deres lige kampråb og deres slagord. Og de misforstod måske lidt, hvad det egentlig gik ud på, for de har valgt at skrive de barsel. Eller ligestilling nu, eller der var en, der skrev 18% mere i løn, hvorfor? Hvor vi egentlig havde opfordringen til at skrive stærk, eller modig, eller smuk. Det næste skridt, det bliver at samle ind af artikler, skrive ind af bloggere, finde på alt muligt spændende, der skal ske. Vi er jo lige i udstartsfasen, så det bliver et kæmpe arbejde, men det bliver forhåbentlig også rigtig, rigtig sjovt. Og jeg håber, at I kommer til rigtig mange af vores udstillinger, events, foredrag, hvad vi nu lige finder på. Så det vil jeg. Tak til Vandmuseet.